Det er nemt nok lige at trykke på en knap, og så er der en gruppe. Nu er jeg så taget på Valdmarskolen. Stik en finger i asfalten her. Det vækker også nogle stemninger og nogle minder, og stikker langt tilbage. Jeg har lige set nogle små klasser, som uforfærdet står op på scenen og synger. At se den størrelse. For mit eget vedkommende har der været mange udfordringer, og det har der måske også været for andre. Det kan være, at det holder nogen fra at komme, og det kan også være, at for nogen er det bare lige til. Man kan holde det åbent lige indtil det sidste. Jeg er sådan set ligeglad, om vi er 3 eller 10 eller 20, der mødes. Det kunne være sjovt lige at sige hej, altså alligevel. Der kommer også en tvivl, ikke? Fordi der er gået så lang tid, ikke? Altså, hvor vigtigt er det, men I don't know. Lad os se. Der er en sommer til at bade på det og sove på det og tænke over det. Ja, vi har et lokale fra klokken 2 til klokken 6. Det var i hvert fald en hilsen for mig.